Her er vi stoppet ved Karl den 10. Gustavs mur, som ligger i den sydlige ende af Øland. Og muren blev opført i 1653 på dronning Kristinas initiativ, og den er navngivet efter den svenske konge Karl den 10. Gustav. Muren går fra bredden ved Kalmarsund og i østlig retning i en lige linje over Øland, indtil den efter ca. 5 km når Østersøens bred. Muren er bevaret, så den blev opført, dog med to huller for gennemkørelse af landevej 136. Formålet med muren var at beholde bestanden af kronhjort, der på det tidspunkt tilhører Oddenby Kongsgård i den sydlige ende af øen, for at sikre de kongelige jagtmarker en stor bestand af vildtet.